Du far, skal vi ikke lave noget frokost? Jo, det kan vi godt. Jeg skal bare lige være færdig først. Helt fint. Far, hvad sker der? Hvad gør du, hvis uheldet er ude? Tjek først, om der er tegn på liv. Se, føl og lyt efter, om der er normal vejrtrækning. Sørg for, at personen har frie luftveje. Råb om hjælp, men brug ikke for lang tid. Det er vigtigt at tilkalde hjælp med det samme. For jo før ambulancen når frem, jo større er chancen for, at personen, der har fået hjertestop, overlever. Du skal altså forlade personen og tilkalde hjælp, selvom du helst vil blive. Det er alarmcentralen. Jeg hedder Signe Jensen, jeg ringer fra Halstrup. Fortæl, hvor du ringer fra, hvad det drejer sig om, og hvem, der har fået hjertestop. Vi sender en ambulance med det samme. Trækker han vejret? Hver dag rammes 10 danskere af hjertestop. De har kun en chance for at overleve, hvis de får hjertemassage og kunstig åndedræt, indtil den professionelle hjælp kommer frem og overtager behandlingen. Start med at give hjertemassage. Find trykstedet. Det er midt på brystkassen. Tryk 4-5 cm ned, 30 gange efter hinanden i hurtigt tempo. Giv derefter kunstigt åndedræt. Sørg for, at personen har frie luftveje ved at bukke hovedet let tilbage. Giv kunstig åndedræt med mund-til-mund-metoden. 2 indblæsninger gennem munden. Derefter hjertemassage igen. Ved et hjertestop begynder hjertet at flimre, i stedet for at pumpe blod rundt i kroppen. Ved at give hjertemassage kan du fysisk presse hjertet sammen og på den måde få pumpet lidt blod ud i kroppen og op til hjernen. Når du giver hjertemassage, stiger trykket gradvist i blodårerne efterhånden, som du trykker. Der kommer altså mere og mere ilt rundt i kroppen og op til hjernen. Derfor er det vigtigt at fortsætte med hjertemassagen. Der skete det, at jeg kom gående på Kongens Nytorv mellem Magasin og Strøget, hvor jeg ser en ældre mand stå og sådan hive fat i et hegn, de var i gang med at bygge på Kongens Nytorv. Og han står der og holder fast, og tænker ikke mere over det. Det kan være, han er lige ude af balance. Går jeg lige hen og når lige hen til ham, og så falder han ned. Men altså hjertemassage, det har jeg lært som værnepligtig i militæret. Der var nogle mennesker, som bare gik videre, eller gik forbi, eller noget. Og jeg tænkte, jeg tænkte måske ikke, men det har jeg tænkt over bagefter, hvis det havde været mig. Så havde jeg jo ikke været helt tilfreds med, at folk bare gik forbi mig, hvis jeg havde ligget der. Så jeg sprang bare ud i det. Hvis jeg havde lært det på et tidspunkt, og så måtte man tage den derfra, det er bedre at hjælpe, end at gå forbi. Når du giver hjertemassage, skal du sørge for, at personen har blottet bryst. Find trykstedet midt på brystkassen. Tryk 4-5 cm ned med strakte arme. 30 gange efter hinanden i hurtigt tempo. Giv derefter kunstig åndedræt. Begynd med at sikre, at luftvejen er fri. Det gør du ved at bukke hovedet lidt tilbage, så luftrøret bliver strakt ud. Giv kunstig åndedræt med mund-til-mund-metoden, og kontroller, at brystkassen hæver sig. Giv 2 indblæsninger. Fortsæt skiftevis med hjertemassage og kunstig åndedræt. 30 tryk, så 2 indblæsninger, så hjertemassage igen. Det er vigtigt, at du bliver ved med at give hjertemassage og kunstig åndedræt, indtil hjælpen kommer frem. Det kan være anstrengende og hårdt, men bliv ved. Du kan redde et liv. Når den professionelle hjælp kommer frem og kan overtage behandlingen, er din indsats overstået. Oplever du et hjertestop, er det altså vigtigt, at du reagerer hurtigt. Undersøg, om der er tegn på liv. Se, føl og lyt efter, om der er normal vejrtrækning. Råb efter hjælp og ring 112. Giv hjertemassage, 30 tryk midt på brystkassen. Derefter kunstigt åndedræt, 2 indblæsninger. Er I flere, så byt hver andet minut. Bliv ved, til hjælpen når frem og overtager behandlingen. Lær at redde liv. Det skylder du din nærmeste.